Jeg tror det er mere, men... Hvad siger du, Tarzan? Jeg synes, det er mere, Geo. Okay. Vi siger, vi lige hører for Tarzan. Ja. To mil. Hun har ikke været på sin løn endnu. Nej, hun har ikke fået besøget sted endnu. Nå, det er ikke befolkningen, mand. Det skulle sgu da realt. Nej, det står en total area. GG. Ja. Somalia. Somalia. Var du sikker på det? Jeg har sagt mindre, men... Jeg har jo sagt mindre der, fordi Somalia, det plejer... Altså, på kortene, der snyder det af helvedes til. Hvorfor gør det det? Ja. Jeg ved ikke, hvor stort Tanzania er. Det er jo ikke særlig stort. Er det? Jeg tror, men tror du... Jeg er ikke sygt, det er større. Finske lande. Jeg tager jer. Nej, jeg tror det mindre. Til vandet, jo. Jeg tror det mindre. Ja. Det havde I sgu ret i. Mm. Grønland, det er større. Det er større. Men ikke ret meget større, faktisk. Mindre. Det er større. Det kan komme være større. Okay, er I klar? Hvis ikke er større, så er det lidt fake info. Ja. Den er mindre. Øj, den er meget større. 2 millioner kvadrat. Mindre, mand. Irak, det er sgu ja. Ikke. Iran, er det mindre? Det er ikke sandt. Ja, Iran. Er det Irak, der er grænt? Grønland er stort. Nå ja, det er rigtigt. Grønland er jo grænt, det her. Så det er jo massivt. Ja. Det er ikke så langt fra igen alligevel, hvis man skal give mig. Sydafrika, den er større. Den ved jeg ikke. Den er ikke større, hvad? Jo, den er større. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke, den er... Sydafrika er umiddelbart... Jeg tror, Sydafrika også er større. Men det er kun fordi... Det ved... Jeg ved det ikke. Det er bare gæt. Jo. Jeg tror, det er 50-50 her. Ah, nej! Skal vi lige beslutte, om du bliver eller går? Yep. Fordi nu er jeg forvirret, nu ved jeg ikke, om det er... Jamen, jeg ved det jo ikke, de Frederik skal i bad. Jeg skal sgu da ikke i bad. Ja, du skal ligesom i bad. Ja. Jeg optager ligesom! Okay, vi er klar, dreng. Jeg tror, det her er mindre. Hvorfor er United Kingdom? Ja, det tror jeg også. Altså, Azerbaijan, det tror jeg næsten... Ja, det er sådan 50-50. Det er ikke sidst. Jeg tror faktisk, Azerbaijan er større. Okay. Fordi United Kingdom er faktisk rigtig lille. Ja, åbenbart. Ja. Nej. Yes, vi vandt, mand! Dreng, kom ind i kampen! Tabation, we are. Yes, YouTubers! Skal vi tage YouTuber? 100. Ja. Yeah. 25 han er, millioner? Ja. Han kan kun Infinity, han er sådan noget 15 mil, tror jeg. Det tror jeg faktisk, du har ret. Skal vi sige Lasse? Han kan ikke have meget med. Han laver altså nogle okay reactions, men ja, han er ikke særlig grineren. Ja. Ja, du har ret, Lukas. David Dobrik kender fandme mere. Ham kender jeg ikke. Med mindre han har mistet følgere, så kan det godt være. Nej, han har ikke særlig meget. Dobrik? Han har noget lignende det samme, tror jeg. Han er mindre. Ja. Det tror jeg ikke på. Han er mindre. Jo, ja. Han har. I tager mindre giver. Jeg er næsten sikker. Han har kun 400.000 mindre, mand. Ham der kender jeg ikke, så det er langt siden, jeg har set ham, så jeg aner det ikke. Mindre. Nej. Ja. Jeg sagde flere. Fedt i spaghetti. Det er fire gange, du får os til at tage. Er der en kanal, der er ikke nogen, der slår Ellen. Der er ikke nogen, der slår Ellens show. Der er ikke nogen, der slår Ellens show. Hun er sgu den værste lorteshow, der er, mand. Nej, der er mange, der elsker det pis, mand. Ja, desværre, men ja, det er nok ret. Hende der, hun har ikke flere. Det er hun. Nej. Åh, ja. Har hun? Jeg tager ikke, men gør det. Ja, yeah. Sidemen, de har mere. Han har ikke flere. Nej, de har. Det er jer, der ser Sidemen, så I må vide det. Det er jer, der ser Sidemen, så I må vide det. Jeg siger 8 mil eller sådan noget. Er det 8, eller så er det 12? Ja, jeg kan heller ikke huske det. Nu er jeg i tvivl. De har mindre, altså, nej, det er mere, for det er 12. Jeg tror, det er 12. Magnus, så hvad man går ind og tjekke det, mand. Ham her kender jeg ikke. Jeg ved ikke, om han er. Han laver YouTube. Han kan ikke være stor, fordi der er en, der er større end ham, der hedder... hvad hedder han? Ham der brilleren der. WT2S. Nej, han har sådan en mærkelig grin. Han griner hele tiden. Da han fik 7 millioner på et år. Subscribers. Nej, jeg kan ikke huske det, men vi siger mindre, ikke?
Ej. Jeg vil sige, jeg tror omkring det samme. Wow, det er 26 millioner! Skal I Minecraft, man? Lad os lige se sidste gang. Oh, nej, hun er ikke med. Der er meget farve. Tror du virkelig, det er mindre? Ja, jeg ved ikke, hvad hun er, men hun har 25 millioner. Hende er hun... Det er der til dame, eller... Ja, men hende er hun noget eller andet beauty. Hun har sikkert set en eller anden make-up. Vi tager mindre af Ja, lad os tage mindre. Hvad sagde jeg? Ej. More side, men. Dem har... De er mere. Dem har... Nej, dem har mindre. Hvad? Det er ikke... Ja, han ikke har mere. Når deres... Nej, ikke når deres... Det kan ikke have mere. Okay. Har, hvad sagde jeg for? Det er jo nej. Hvem i alverden er det der? Hun har mere. Ja, hun har mere, tror jeg. Det er børn-youtuber, mand. Yeah. What? Nej, det er løgn! Hvad er det, folk sidder og ser på, mand? T-Series har mere igen. T-Series har milliarder, eller det her. De er mere end... Åh, de har mange mere end PewDiePie nu. Ja, Gordon Ramsay er 10 gange mindre. Ja, sidste han er meget mindre. Hun er 18 millioner. Der er næsten 20, var ved at sige. Har ikke så meget, hun. Jo, hun har. Seriøst? Det tror jeg. Ja, der er sindssygt, det er jo for helvede. Åh, hun er lige en million mere. Jeg kender ikke ham her. Jeg kender ikke ham her. Det er YouTube, Geo. Det er YouTube. Det er Minecraft. Sådan de snats. Eller Minecraft. Det er YouTube, Geo. Det er YouTube, man. Jeg kan f*** mange til jer YouTube, man. Ja. Jeg vil da ikke have mange. Kan du begge to YouTuber? Hvad mener du? Ej. YouTuber, er det f***? Hvad er der YouTuber? YouTube det, bare sig mere. Ja, Magnus lige YouTube det, bare sig mere. Sige det for 20 mil, det er meget. Det der ASMR på, eller på Twitch, Geo. Så hun er så umulig mere, hvis hun har lavet ASMR. Oh. Hvem er det der? Åh, oh, Epic Rap Battles! Kan du kunne stemme? Har de mere, Geo? Ja, nej. Det tror jeg. Jo, Philip han viste mig om hele tiden, og jeg var ikke til det. Og de var store dengang sammen med Smosh og sådan noget der. Er det ikke mere? Nå, jamen Smosh, de er det ikke. Smosh, de er jo solgt til. Skal vi sige mere, så? Ja. Skal vi gøre det? Ja, prøv. Ja. Vi tager det, mand. Har de kun 14? Vi fik der bronche, mand. Vi fik bronche gutter, mand. Ja. Jeg skal bare sige, men jeg har ikke set nogen af dem. Jeg ved ikke, det er. Det er 1,8 i rating. Det er højt. 10, ikke? Ja. Ja, jeg tror, at de er mindre, tror jeg ikke? Jo, skal vi prøve med mindre? Jeg tror bare, at vi taber mere, noget. Men ja. Nej. Attack on Titans. Den har serien. Den har mere, tror jeg. Ja, det ved jeg sgu ikke, det er sådan noget anime. Ja, jeg har aldrig set den før. Har I ikke set det før? Aldrig nogensinde, mand. Jeg ved ikke, hvad det er for noget kogkoneri, det der, mand. Hold mig lige med tæt på. Det er sådan noget anime, ikke? Men det er sådan, det er også meget grafisk. Det er ret nede, Andrik siger. Hvad fanden er det der? Scam 1992. The Harsh Hat. Med hvad? Metastory? Okay, det lyder som sådan en indisk produceret film. Og der er også en, der hedder Gandhi med i den. Så tror jeg, den er lovere. Ja. Den kan jeg kun have lovere. Den havde 9. Hvad? Så er det, den havde 9. To Kill a Mockingbird. Aladdin må have mere. Aladdin. Nej, den gamle gear. Jo, det kan godt være, at din har højere. Det er med Robin Williams dengang. Det tror den har højere. Hvad siger vi? Højere, tror jeg. Vi taber den. Ej, det gør ikke. Hvor vi gjorde. Jo. Med to. Ej, det klipper vi ud. Mr. Smith goes to Washington. Nå, mister. Go to Washington. Den er meget, meget gammel. Har du Train Your Drink? Den er god. Den er god. Den var alle folk. Den er. Jeg tror, den har fået 8'er eller andet. Og det er samme. Og så siger den Rocky! Jeg ved ikke, om den er højere. Er det kun fordi, det er klassikere, folk rater den højere? Ja, præcis. Ja, og det er samme. Det er samme igen. Pas, Geo, jeg ved det sgu ikke. Vi siger lavere. Den der kom det var det, jeg sagde, den var højere. Nej, det gjorde jeg ikke, så havde du sagt det til os. Det gjorde jeg, jeg sagde det til at starte med, at den var højere, mand. Mindre. Jeg ved ikke, hvem nogen er med til. Nogen er med. Ham er. Mindre. Nej, mere. Hvordan kan man være entreprenør og investor, og så stadig have meget lidt penge, mand? Det kan være, når en nystarter. Ja. Kan jeg tjekke for far? Hvad er hende, jeg har lavet nogle dårlige investeringer. Hun er en danser, og hun danser, kan ikke have mere. Man, ja. Hun kan umuligt have mere. Ja, det kan hun sagtens. Men du klikker bare, hvad du tror.
Altså, hvis hun er lækker nok, så tror jeg sgu, hun kan være rimelig rig. Jeg synes, I kunne sære særlig kød. Hvad viser du? Og jeg synes, det kan være så kød. Jo, det kan snyde af helvede til. Det kan det, Freddy, men det her, det er spil, mand. Ja, det kan sgu være, hun er OnlyFans. Ja, det kan hun have lige startet OnlyFans op, og hun er blevet ekstra militær. Ja, det har jeg hørt, man tjener godt på. Ja. Yeah. Altså, dansere i USA, de kan altså godt snyde gaver, men... Ja, der er noget, mere. I ved, hva'? Ja, jeg tror, det er mere, men... Hvad siger du, Tarzan? Ja, jeg synes, det er mere gaver. Okay, vi siger, vi lige efter Tarzan. Ja. To mil. Hun har ikke været på besøg for at få sin løn endnu. Nej, hun har ikke, ikke fået besøg for det endnu. Nej, men jeg skal nok lægge lidt. MMA fighter, han er 100% mere. Ham der, han er en æder med en lille YouTuber. Nej, en rupi. Han er ikke engang særlig meget mere, han er MMA fighter. Okay, Shawn Mendes. Han er meget, meget mere. Han er kæmpe. Han er kæmpe. I hvert fald op på 10 mil. Har han kun 20? Ninja er mere. Ninja er mere. Har han endnu mere? Endnu mere. Nej, det ved jeg faktisk ikke. What? Hvordan er han? Hun er meget mindre. Nej, hun er meget mere, okay? Ikke huske det, hun er danser. De snyder. Nej, Fred, de snyder. Hun er mere. Hun er mere. Hun er stadig glad. Hun er ikke glad. Ja, hun er ikke været forbi stripklub. Hun er ikke været forbi stripklub nu. Nej, hun er ikke været forbi nu, mand. Øj, ham er ikke. Julian. Ham der tjener mindre, han er bare YouTuber. Damn. Ja. Men han virker, altså, jeg har aldrig set ham her før. Jeg tror, han kan have en mil eller et eller andet. Men hvis du tænker på det i assets giver, det kan jo både være, det kan være alt muligt. Det kan også være sponsorater, jo, han har fået. Skal vi sige mere, så? Skal vi sige mere? Vi siger mere. Det er jo, du siger til, når... Hvad er det? Top vi? Ja, vi gjorde. Vi top det, man. Han er, hun, hvordan han er... kan det være mindre? Oh, hun har lige fået 1 million mere, drenge. Ej, sig det. Hun har lige fået 1 million mere. Ja. Ham den han har 1,5, kan jeg lade på. Ja, han har 1,5. Ja, omkring det her, ja. Oh, Brad Pitt, han er meget mere. Han er også... Oj, han har mange penge, mand! Hvorfor donerer han ikke til mig? Mindre. Og det er YouTuber. Ja. Eric Page, co-founder Google. Han kan kun have mere, mand. Oj, computers. Oj, 62 milliarder, mand! Okay, mand! Nej, en tabermenneske, mand. Hvor så mange penge jeg sidder på? Han er co-founder af Google-gave. Ja, men investere dine penge, eller give det til nogen, mand. Vi andre vil gerne have lidt. Jeg vil gerne have en krone for... Hver gang jeg åbner hans Google-lort, mand. Kun mindre herfra. Og så er han meget mere. Åh, det er peanuts, jo. Det er jo vi holdt. Billy Eilish. Den der... ja. Han er meget, meget mere. Han er meget mere end hende der... Han er mere end Brad Pitt. Lille Billy. Åh, jeg er også lille meget. Britney Spears, hun har ikke en krone, mand. Faren har taget det hele. Tror I? Ja, det er rigtigt. Han har da ikke taget det hele, så han er nede af med... Så, oh my god! Hvis han har taget det hele, hvor...